fucking... Nå, det er det, jeg siger! Oh. Nej, fucking... Ved I hvad? Vi er blevet bortført af Enderman. Det placerer os på sådan en lille ø. Det er sådan nogle gale videnskabsmænd eller sådan noget, der har placeret os her. Så vil de se, hvordan vi klarer os. Hvorfor har de gjort det? Der er bare ingenting. Prøv at se, hvis vi gør sådan her. Tisk! Nu se, der er bare intet. Ja, for nu er jeg der. Hun faldt ud af verden som en sten. Så det var sådan, kan se. Så I kan se, der er en af grunden, så Minecraft bugger, så hun kan ikke slå mig. Det er Barnelon. Make you win. Det går, fordi vi er spawn, men det er lidt underligt, fordi vi er begge to admin. Men, Velkommen til Skyblock? Skyblock. Det var en lidt dramatisk intro, vi lavede der, var. Wow. Ja, hvor jeg faldt ned. Så lad os håbe, vi ikke er alt for noob til det her. Og vi regner med, at det her nok bliver vores første og eneste måske. Skyblock. Det er sådan lidt efter, om det bliver rigtig sjovt, så kan det være, at vi laver flere episoder, men ellers så bliver det måske kun én episode af Skyblock. Så det er sådan, at vi vil ikke sidde og bruge 100 år på det. Åh ja, i Kia, kan du allerede tage lidt kisten. Jamen jeg har allerede taget de to ting, der er i den. Der er is, og der er lava. Is og vand. Og så skal vi smadre træets fisk. Og du må passe, vi skal passe på, fordi vi må ikke miste træet. Okay, det skal nu måske mig, der skal have tingene. NEEEEJ! Jeg har allerede mistet én blok. Oh my god, Svisk! Fuck. Det går aldrig godt, Svisk. Robin Samson failer i at spille Skyblock. What the fuck, var der en? Åh, det var dig, der fik den. Jeg har to. Åh, puha. For jeg så lige en, der faldt. Tænker, åh nej. Nu har jeg tre. Få. Nu har jeg tre. Begin, folkens. Så dum dum, badum dum. Okay, vi skal lave... Okay, få en dårlig. Vi skal lave en pickaxe. Pickaxe. Så skal vi have cobblestone. Nå, ja, ja, nu har vi også godt lavet... Vi skal blive først nødt til at lave det ud af wood. Wood. Så er det chokolade pickaxe. Så skal... Må jeg få nogle af de der planks? Nej. Jeg håber ikke, jeg smider... Okay, godt, jeg smider mig forkert. Men skal vi ikke passe på, når man smider hinanden tingene her? For jeg tænker lige på en ting. Måske skulle vi lige gøre sådan her, så de her forsvinder. Men. Hvis nu der falder en sapling, så mister vi den ikke. Eller hvis der falder et æble. Jeg kunne nok lægge to til. Sådan der, nu bliver vi nødt til at bruge resten til en pickaxe. Jeg tænker bare, hvis man skal have flere blokke, så tænker jeg bare det der med, at man kan bruge en saks eller et eller andet for at tage de der af dem sammen. Hvis man skal en saks, kan man bruge jern for at lave. Pis. Ja, sådan. Øv. Okay. Tysk! Hvad skal din klodspiber? Sådan her. Vi laver cobblestone. Og vi har også bemærket, der faktisk... Ja, der var bedrock der, som det eneste sted. Jeg mener med din... Hvad er der nogle gode måder at gøre det på? Er det ikke sådan her, man kan gøre det? NEJ! Det gjorde du bare ikke, Svensk! Ja, jeg ved godt, jeg er totalt lame og sætter min game mode til 1, og eller jeg sætter til creative, og så sletter den der failer. Nu får jeg en ny lavaspand. Oh my god, Svensk! Sådan der, mig numsen. Fansen, de bliver rigtig, rigtig sure på dig. Ja, det gør de. De vil være sådan, det skal du ikke gøre, du ødelægger du hele spillet, og nu gør vi det. Nu smadrer jeg også den der bedrock-blok, der lå der. Se hvad jeg har i hånden. Så skal de have sådan en ekstra en. Så der, nu er det færdig igen. Ej, perfekt, du fik en sapling! Yeah! Jeg har en bedrock i hånden, det må jeg ikke have. Gør lige, du bare smider den ned. Nej! What? Hvad var det lige, du smed ned, Svisk? Det var bedrock. Må vi ikke have bedrock? Nej. Oh. Må ikke have bedrock i hånden, Svisk? Det kan man ikke holde normalt. Nå ja. Fuck, jeg epic failer i at lave lava. Åh ja, jeg har brugt lavaen forkert, så jeg skal faktisk... Findes der bedrock i virkeligheden? Aha. Findes der bedrock i virkeligheden? Det tror jeg ikke. Den er underligt. Sådan der, nu er det rigtigt.
Sådan der! Holy shit, man, jeg er god. Hvorfor failede de andre gange sidst? Fordi jeg epic failede, jeg lavede en. Fuck! Fuck! Hvordan epic fail? Fordi jeg kom til at lave, hvad det hedder. Fuck, det lagget der. jeg kom til at lave blokken om til Obsidian i stedet for at lade den være der. Den faldt ned. Et af vejen. Blokken. Snart, så kan man så bare stå her og blive ved med at slå de stykker. Skal jeg gøre det beskidt arbejdsbusiness, du laver noget andet? Okay. Yay! Vi skal faktisk også skrælle nogle lag af det her A. Så vi kan ikke holde det, blive ved med at have den her. Oh. Og så laver vi en lidt bedre form for generator. Du kan lave en, hvor du faktisk kan få to på en gang. Det er sådan lidt bedre end det her, hvor du kun kan få en enkelt. Men det går. Men det er sådan lidt, fordi man kan gøre det bedre. Der er bare ikke stor nok areal til det lige nu. Du synes, det er bare at blive ved med det her. Det er bare at blive ved med det her. Det er så skyblock function her. Ja, jeg håber, I nyder Fiske. Den her episode af Sviske som Morten og Cobblestone. Har du kun én endnu? Seriøst, er der ikke kommet flere? Fuck. Den er fin. Kun én fucking sapling. Du behøver ikke takke mig. Fuck, det er ikke så godt. Hvad er det nu, vi kan med dem? Vi kan plante nye træer. Ja, så må vi håbe, at det næste træ, vi får, er lidt bedre. Snart, så vil jeg lige gøre snart, fordi så kan vi udvide stedet. Som du kan se, der er jo et lag. Vi må ikke grave længere ned der. Så fejler vi. Så siger vi farvel. Nej, jeg mistede en jordblok. Nej, jeg mistede en jordblok, svisk. I'm sorry. Det gør ikke noget. Måske skal vi ikke lægge jordblokken hernede. Nu når jeg tænker over det. Hvorfor? Fuck. Måske skal vi bruge stenblokke nede i bunden, og så have dem op over, så vi faktisk kan flytte med dem igen. Where are the cobblestone? Spændende arbejde. Så skal jeg har brug for en pickaxe. Ja, det har du. Jeg kan ikke slå med det her. Skal jeg have en træplanke mere? Hold kæft, vi epic fail. Vi har allerede mistet en masse ting. Jeg tror, det er den første gang. Ja, det tror jeg. Lille pickaxe. Sådan der. Faldt ned. Ej, hvad er det? Jeg tror, jeg står et andet sted. Jeg tror, jeg står her i stedet. Jeg følte det der hul, der er der. Jeg troede lige, den faldt ned. Hvor ville de være trist. Okay. Mit arbejde. Skal jeg slå isklumpen, før der kommer vand? Ja, du skal lige slå isklumpen. Plukken, det sagde jeg ikke. Isklumpen. Så, nu går det meget hurtigere. Så vi skal blive ved med at få det der. Det er fordi, hvis vi lige gør det lidt større, ikke? Så kan vi lave sådan, så der kommer to hver gang. Sådan, så kan vi begge to stå og slå dem i stykker. Det er godt. Må jeg få saplingen? Du må passe på. Det er vores eneste fucking træ. Fik du den? Ja. Godt. Ellers så bliver jeg fucking nederen. For ellers så kan vi ikke lave flere pickaxes og sådan noget. Så kan vi lige så godt sige farvel. Jeg kan lige så godt sige, vi starter forfra. Vi starter forfra. Yeah. Vi skal have lavet en bedre cobblestone generator. Må jeg få det cobblestone, du har fået indtil videre? Ja. Yeah. Jeg er god til at kaste. Du er heldig. Fik du det hele? Ja. Det var tæt på. Så gør vi selve platformen, vi går på, lidt større. Det var en god idé. Og så måske også nå det der sted. Det der, hvor så det var en ørken eller sådan noget. Jeg tror, vi skal ikke satse på at komme derhen lige foreløbig. Okay. Fordi der er et lille stykke vej dertil. Oh. Okay. Skal vi lige se her, for man kan nemlig godt lave det. Hvor mange har du nu? 9, 8. Åh, vi så laver lidt flere.
Lave lidt flere. Lave lidt flere. Fordi så kan vi lave en dobler. Så kan vi, så kan vi gøre det hurtigere. Hvor mange har du nu? Jeg har 13. 14. 13. Hvad jeg fået? Nej. Så jeg skal, du ved godt, at vi faktisk har brug for mad i det her, ikke? Og du lige har slået mig. Nej, jeg mistede det. Gjorde du? Nej. Jeg troller dig. Åh, vi kan så godt, vi kan så godt lige plante den her sapling. Nå, den kan godt vokse lige meget hvad. Jeg ved faktisk ikke, om den skal bruge... om det er bedre, hvis der er ly... Nej, vi mistede kisten også. Hva? Jens, du ved ikke, om du mister flest ting her. Den vil du også snart miste mig. Men så, det kunne du så slå mig. Ups, mener du mistede du... også dig. Så skal du en ting, så... Fuck mere jord mistet. Du mister snart dig selv. Ej, jeg vil bare ikke miste jord og sådan noget der, for det der kan vi bare bruge til noget, det er bare, ej. Ja, og cobblestone kan man altid få. Hvor meget cobblestone har du nu? 11. G. Nej. Godt, kastet. Okay, lad os lige se, vi laver bare sådan en her. Jeg skulle lige til at slå det der, hvad nu det hedder, jordet. Dirt. Dirt. Derp, herp, derp. Hvad fanden er det, jeg laver? Okay, nu synes jeg bare alt mit... der gad det. Jeg lavede en lorte egentlig før. Hvordan er det, man lavede den der? Okay, jeg er blevet placeret et dårligt sted, fordi alt mit cobblestone, det ryger lige i lavaen. Sådan der. Ja, okay, nu ryger der en ud af verden. Fuck det. I mad? Sådan der. Jeg tager det i vandet. Du kan godt se, ikke, på så smart det er her. Nu sker der ikke noget med mig. Se. Herfra ligner det et par bukser. Så mener jeg nemlig, hvis vi tager lavaen også og lægger den her. Vi skal se! Så vi skal vandet og forme som et par bukser. What? Det er sådan fra hjørnet her, så ligner det så et par bukser. Oh my god, what the fuck? Så laver vi lige sådan her, så man ikke, så den ikke Der er solnedgang. Se, svisk! Og solopgang. Svisk, hvis du stiller dig der. Vi skal passe på, fordi der er et hul ned til ned af verden der. Og der. Sådan, nu er vi dobbeltkobbelstone dems færdig. Så hvis du stiller dig... Svisk, jeg prøver lige at sige det igen. Cobblestone generator. Hvis du stiller dig på den ene side og slår, og så står jeg her og slår, så kan du se, at vi kan blive med at få. På den måde, tror jeg. Don't see shit. Lige her. Der. Smart, ikke? Så der er to på en gang. Smarty pants. Det er, vi får ikke flere lavablok. Jeg vil sige, vi må hellere være omhyggelige med lavaen. Ja. Og hvad er det, vi skal bruge rigtig meget af det her? Cobblestone. Ja. Fordi vi får ikke... Det er noget af det bedste, vi har til at bygge med. Jeg undrer mig over at vide, hvordan en real life skyblock er. Fucking trist. Fordi der er ikke Minecraft logik i det. Nej, der er det, der lever med bare sådan... Så skal, du vil heller ikke kunne få endelig træ og sådan noget der. Fordi der er ligesom, på et tidspunkt er der ikke mere næring i jorden. Og så er der også det der med, at ja, for det første så er tyndekraften jo her. På kloden, så der vil jo ikke være noget oppe i himlen, som det her. Åh jo, det er logisk. Minecraft-jorden, den er firkantet. Sådan der, nu har vi det bedre. Har vi det? Okay, vi har en masse jord her, vi kan bruge til alt det der. Fuck, man. Voks nu din fucking lortetræ. Det værste jeg tænker, det bliver vi så ikke nødt teknisk set nødt til at snyde for at få noget for at få mad første dag, fordi vi har jo ikke noget som helst der giver os mad nu. Før i tiden kunne du bare lave en af de der de der man laver mad med. Men det kan man jo ikke mere, fordi nu skal det være lang græs. Ja. Det er jo lidt nederen, hvis det bliver ændret. Så jeg ved ikke helt, hvordan vi gør det.
Altså Skyblock, var det blevet lavet? Det er lang tid siden. Det er rigtig gammel idé. Okay, fordi så tænker jeg nemlig sådan lidt, så synes jeg, at det er okay at så snyde, fordi jeg tror ikke lige, at... Med mad? Ja, Skyblock sådan havde sådan forventet, at de havde ændret det der med, det som du sagde med, hvordan man får mad. Så skal man få en, må jeg få din stenblok? Ja. Her. Tak. Det var så lidt. Se, hvor spine træs væske. Det var så meget. Ah! Åh. Fug, jeg troede lige. Se hvor flot træs. Ja, han blev stor og sådan noget. Og lige skuffet dig. You better be sorry. You better be sorry. Og sorry betyder stadig sorry. Ja. Sorry. Det lyder bare bedre at sige, I'm sorry. Det synes bare lidt fucked. Og så er det også bare sjovt at sige sådan, den der måde man sådan bevæger munden på, sådan sorry. Okay, det er ikke noget jeg fokuserer på normalt. Det er overanalyserer ja, tingene. Ja, meget. Ligesom det der uhyggelige noget med frygtløs. Ja, det der med ham der dimsen der. Fusilli sådan, fuck, den der teori var bare skræmmende. Den store Fusilli. Den var bare uhyggelig. Hvad så fucking så hygger I jer, I sidder og ser på os, der spiller Skyblock, det bliver alle gerne ville. Ja, så sidder det sådan lidt, hvis det... I kan se os lave blogge. Og hvis I ikke ved det der med frygtløs var, det er fordi der var en episode, hvor frygtløs, den ham der, den store Fusilli. Det var, fordi der var en teori om, at frygtløs, at de der Myrna og Egon, de faktisk ikke lever længere. Nej, fordi det var sidste episode af første sæson. Oh. Det havde jeg ikke lige tænkt på. Ups. Sådan der. Det er fordi vandet blev til lava. Nej, fuck. Hvad er det? Nej, det blev til is. Men ja. Myrna. Hvad var det med frygtløs? At han, at så åbenbart, at frygtløs så var totalt, at han forestillede sig det hele i hovedet. Ja, han var begyndt at blive mentalt syg og sådan noget, og der var han så styret Egon og Myrna til sidst i episoden eller et eller andet. Det symboliserer, hvordan de faktisk levede nuagtigt. Ja, sådan han prøvede sådan også at styre dem for sådan stadig at holde hverdagen og sådan noget, så han var faktisk lidt mentalt død frygtløs til sidst i første episode. Sådan, det er virkelig noget, man var nødt til at læse, så det var mega uhyggeligt at læse om. Jeg har ikke mere pickaxe. Fuck. Jeg gør min position. Fuck. Har du ikke mere træsviske? Jo, jeg har ikke særlig meget. Hvor meget har du? Jeg har nok til at lave nogle pickaxes mere, men ikke super mange. Oh. Ja. Nu må vente på træet. Gror. Ja. Det træ, det er virkelig afhængigt af det træ, der vokser. Sviske, ved du, hvordan vi får det til at vokse? Vi giver det masser af kærlighed. Præcis. Poesi. Præcis. Præcis. Peace. Nej, præcis. Nej, peace. Altså, er der... der sneer. Nej. Du synes, der sneer. Ej, så kan jeg lade snebolde. Ja! Du kæster ikke. Det værste, vi... Der kommer sne nu. Vi bliver overfaldet af hvide partikler. Fuck, men man får hurtigt de der med blokke. Så vi også bliver overfaldet af hvide partikler. Ad. Du må se, hvis der er hvidt. Ad, svisk. Overalt. Oh my god, nu kommer der bare det der ud over det hele. Se, alt det hvide. Alt det vinter, jeg glæder mig. Der kommer et dansk spørgsmål til alle sammen. Nogle af jer, der glæder jer til vinter, eller synes de også bare, at sne det er virkelig irriterende, og I hader det helt vildt meget, ligesom jeg også gør. Så er I lige så emosen som Rita, og synes, det skal gætte for... Okay, jeg synes også, det er fucking irriterende. Det er sådan, det er et problem, hvis man tager bussen til skole, så du ja, sådan, ja, så hader netop. Man vinter. Netop. Sådan, da jeg var lille, elskede jeg vinter, men... Ja, sådan, samme her. Det er jo mega sjovt at kælke, og så gå som en pingvin i sneen og sådan noget, fordi gå som pingvin i sneen. Altid var over sådan knæet og alt muligt. Gå som en pingvin i sneen. Jeg gør det, synes, du må indrømme, at børn i flyverdragter, det er sødt. Det er meget fucked. Jeg synes, det er så nuttet.
Jeg synes, det er sjovt, at det er sådan noget klodset noget. Det er lige, der var sådan nogle runde kugler, der bare går rundt. Det er så sødt. Oh my god, fisk. Det er selvfølgelig noget andet, hvis det er voksne, der går i flyverdrægt, og så er det ikke nær så sødt. Gay. Men hvis du kaster en snebold på mig. Åh, jeg fik snebolden. Nå, tak. What the fuck? Jeg fik en snebold. Åh, jeg har kun fået én snebold, åbenbart. Den der lyd, den lyder bare dumt. Nu bliver vores lille fine træ jo frosset. Gør det, kan det ikke vokse, Miske? Nej. Game over. Tak. Det er ikke så godt. Jeg prøver lige at se, om jeg kan lave en uendelig vandkilde. Åh oh, nej, det kan vi sgu da ikke ud af én blok, kan vi? Vi har jo isen. Jeg ved ikke, om man kan gøre det ud af én blok og lave en uendelig kilde. Det tror jeg. Er den der kilde ikke uendelig? Nej. Vi skal lave flere source blocks. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det. Oh. For ellers har vi kun én vandblok, og det er sådan, at det er ikke nok. Oh. Hvordan kan vi fordoble den? Normalt så er der et trick, når man har to blokke, men vi har kun én. Måske kan vandet her fryse. Nå, nej, det kan det ikke. Man plejer faktisk at sige, at alle snifnuk, de ser ens ud. Men i Minecraft, der ligner de alle sammen hinanden. De har tre forskellige mønstre. Dam, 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 dam! Konspirationsteori. Nemlig. Faktisk er der slet ikke noget, der hedder det der. Det er fordi, at Minecraft det har bevist det. Lolles, kan du prøve sådan at så kigge op, så sådan, som om sådan en drejer rundt om en? Ja. Det ser så sjovt ud. Altså når man går rundt. Hvis man gør det i virkeligheden, så får man sådan sne i øjnene, sådan. Ja, det er fucking irriterende. Men hvis vi har du ikke noget, man ser sådan. Prøv at se den fryser. Åh, skal jeg varme den? Ja. Ja, nu varmer jeg den. Så ridser på ægget, eller på træstammen. Det lyder forkert. Så på et tidspunkt så vokser den op, fordi det var lidt ulækkert, hvis jeg stadig sidder ovenpå, når den begynder at vokse op. Sådan, så dør du. Au. Au. Men ja, så fik I den spørgsmål. Det var interessant at så høre om folks mening om sne. Nu ved I i hvert fald godt, at jeg ikke kan lide sne. Jeg kan ikke fordrage det. Hey! Jamen, jeg er sådan en tropisk person. Jeg går lige så meget tropisk. Det undrer mig ikke. Du er også mega radiator. Hej. Det er rigtig helt så fryser nogle gange. Hvad så, Svisk? Jeg har faktisk glemt noget i faktisk. Det er faktisk lidt epic, der er sne. Du sagde faktisk tre gange. Ja, okay. Se! Jeg ved ikke, om de kan tø, men... Tø? Jeg ved ikke, om de kan tø, men vi kan lave sneblok. Det kan man også gå på dem. Ja. Er det sådan nogle, der bliver ødelagt, eller kan de godt holde evigt, ligesom cobblestone og sådan noget? Ja, det tror jeg. Svisk, hvis tre! Ja, det er stand sådan! Lad os sætte ild til det! Okay. Yes! Vi sætter ild til dig. Vi fejrer det. Vi fik et træ til at gro! Hey, tre! Svisk, jeg ser jo, det hjælper så sidde på det. Ja, det gjorde. Det var godt, du ikke sad på det imens. Det er trist. Jeg så lige pludselig haft et træ op i numsen. Au. Kom nu, to saplings den her gang, please. Hvis der slet ikke kommer en sapling, så er vi doomed. Så bliver jeg ked af det. Eller æbler, fordi jeg begynder at blive sulten. Fordi når man ikke har en sapling, når du slet ikke har noget træ tilbage, så kan vi slet ikke lave nogen tools længere. Fuck. Så det helt... Nå, det var det, du sagde med, at hele Skyblock, det gælder faktisk også meget på hell. Lidt, ja. Hvis du ikke har det der, så er det bare surt. Du har det ikke. Så er det surt, Kurt. Ligesom det der med, at vi tabte nogle ting. Det får vi ikke tilbage. Ikke så godt. Kakkelovens viske! Hvad for noget? Herovre, det er en kakkelov. Nu dør vi snart af sult også. What the fuck skal vi gøre ved det? That's no good. Eller vi dør ikke af sult. Du dør ikke af sult i Minecraft, men du får bare ikke liv, så længe du ikke har mad. Det kunne blive lidt sværere. Bliver man ikke skadet ligesom vandet? Jeg kan ikke huske, det er vist noget med, at du skal spille på svær, før du dør af sult.
Hvad sker der så, hvis man ikke har nok mad på nu? På easy, der får du bare ikke liv. Og hvad med survival? Altså det er survival, vi spiller, men hvor svær, sværhedsgraden, hvis sværhedsgraden er nem, så dør du, hvis det ikke er det. Åh, kan I vide, hvordan det så er på survival? Sveske, vi spiller survival på easy. Ups! Nej, jeg tænkte på sådan noget easy. Jeg tænkte på easy som peaceful. Det var det, jeg tænkte. No. Det var sådan, jeg kom til at tænke på det. Man, Sveske, den har ikke smidt den eneste sapling endnu. Det er ikke godt. Sveske, du må ikke slå dem. Vi må hoppe på heldet, Sveske. Du må ikke slå på dem. Den fryser engang til at hjælpe. Det er derfor, det ikke kommer. Sveske, sådan. Giv os her saplings! Hvorfor skal der også sne? Sne er ondt. Kan I se, folkens? Jeg kan ikke lide sne. Åh, hvad skete der? Hvad gjorde du? Hvad synes du, det er sjovt? Så forsvinder det så stille og roligt. Snød du ikke, Sveske? Jeg slog sneen fra. Er det ikke snød? Nej. Hmm. Det er flink snød. Aki, hvis du siger det, boss. Au. Nej, jeg mistede liv, det må jeg jo ikke. Jeg har også mistet 3 hjerter. Hvor mange hjerter har du mistet? 2. Jeg tror også, grunden til, at jeg mistede hjerter, det er, fordi jeg hele tiden hopper rundt. Det gør jeg også. Ej, please, 3. Kom nu med en sapling! Ah! Fiske, vi laver... Du må ikke slå det, du må give det kærlighed. Jeg slår dig. Du må give det kærlighed. Det lyder gay. Se, jeg hopper op på det nu. Fiske, det er ikke kærlighed at hoppe op på det. Jo. Nej. Jo. Ej, come on, give os en sapling. Ej, come on. Seriously. Jeg er højt op nu. Nej, Fiske, der er kun 4 blok tilbage. Jeg er helt herop, så jeg kan dø. Du har ikke en sapling, vel? Fuck. Desværre. Ja. Det går ikke så godt lige nu. Nu må jeg bare håbe på det bedste. Nej, nu er der kun 3 blok. I'm scared. Svisk! Jeg bliver ved med at stå op på den her. Svisk! Vi ses, folkens! Ja. Farvel, hop ud over kanten. Synes, det gør du ikke. Hvad gør vi nu? Nu kan vi slet ikke få 3 mere. Og hvis vi ikke kan få 3, så... Kan vi ikke... Hvad kan vi nu, vi kan få 3? Du kan ingenting. Du skal bare droppe det. Seriøst? Ja. Er lavhængen op 3? Eller Søske? Ja. Vi kunne også prøve, og så går vi til den der ørk. Så, screw that. Ej, helt ærligt, det er sådan lidt. Jeg gider ikke tage start forfra, bare fordi vi ikke fik en fucking sapling. Vi prøver også at gå over til den der ørken og se, hvad der var der. Der er lang vej. Er det det? Ja, der er lang vej. Yes. Rimelig lang vej. Problemet er, hvis vi laver en eneste block update, som det hedder derovre, så mister vi det hele. Fordi så falder det ned. Svedsk, har vi ikke brug for mad til min Minecraft? Det har jeg også, og vi har intet, fordi vi har ikke noget så, og vi har ikke noget vand, og ah! Har vi? Vi har kun én blok. Ja, det går ikke særlig godt, men sådan er det vel altid første gang. Ja, det lyder forkert. We are sorry. Oh my god. Ja, hvad skal I så lave i morgen i skolen? Imens vi venter på det fucking lortetræ. Man skulle næsten have lavet skyblock i som et livestream på en eller anden måde. Fordi så var sådan, mens vi venter på træet, så kunne man svare på bare spørgsmål eller sådan noget. Det burde man næsten have gjort. Der er en. Jeg skal lige prøve at se, hvad det er. Åh. At der var engang på et tidspunkt en vand, du kunne lave en uendelig vanddims bare med én enkelt spand, men det blev patched sådan. Som andre ord, vi kan ikke lave en uendelig vandressource ting. Nuan. Hvor vi samtidig prøver at spille Skyblock.
Man kan heller ikke lave sneen ud af til is eller sådan Svenske. Noget. Jeg har en idé. Jeg har en idé, prøv så. Hvordan vi kan komme længere nedad. Jeg ved godt, hvordan vi gør. Uha. Men hvad hvis du drukner? Oh shit! Ah shit! Det ender ikke godt, det her. Hun er snop. Hvor mange bobler kunne... havde du? 0. Ja, noget det kunne lige. Men nu kan vi grave, nu kan vi bygge længere ned, og vi kan få fat i al jorden. Er der jord nede? Der er jo jord her. Der. Men jorden, der er ikke noget under den, så hvis vi slår den i stykker, falder den ned. Så nu kan vi faktisk godt få fat i jorden. Og så kan vi også komme længere nedad, og så kan vi godt komme hen til øen derovre. Og så lever vi lykkeligt til vores dags ende. Bortset fra, der er ikke noget mad derovre. Der er kun en kaktus. Og sand. Så der er sand, og kan man bruge sand til noget? Kaktus. Ja, sand. Man kan også spise det, men det er bare ikke særlig godt. What? Kan du spise det? Spiser du sand? Ja, til dagligt. Man skal altid spise sådan cirka 50 gram sand hver dag. Jeg tror ikke, det var det ret godt, hvis du spiste 50 gram salt hver dag. Det er vist ret slemt, vist. Eller sand. Det er vist et par få gram, man rigtig skal have om dagen er salt. Jeg kan ikke huske det, men du må ikke få ret meget, fordi det fjerner væske i ens krop. Er det rigtigt? Hvorfor spiller vi Skyblock? Det er fucking kedeligt. Jamen sammen så lidt eventyr, creeper og sådan noget. Så det er altid, men det er sådan, nu har vi prøvet det, så nu har jeg hørt vores mening om, vi synes om Skyblock. Jeg kan allerede sige nu, jeg tror ikke, der kommer en episode 2. For jeg keder mig allerede nu, og så tænker jeg, det er fucking boring. Jeg synes Skyblock, jeg synes det svarer lidt til at så bygge huse. Det der med, at man skal bygge og bygge, og det tager... Og jeg synes det er så kedeligt, jeg vil hellere få eventyr, i stedet for bare at sidde og bygge noget. Altså det er sjovt nok, hvis man bygger noget mega epic eller sådan noget, det er da fedt. Jeg kan godt lide eventyr. Jeg kan også godt lide at bygge noget epic. Noob! Nu spiller jeg, nu leger jeg som Rita. Nej! Jo! Nej! Jo! Okay, helt glemt, interessant sviske. Ja. Det er så meget en sviske i en nødskal. Hvad? At jeg står og miner cobblestone? Ja. Ja, det er det, du sidder og gør hele tiden. Jeg skulle næsten se det her fra... Jeg skulle næsten se videoen fra mit... syn. Ja, sådan... Og så bare sidder der og sidder og smadrer den her konstant. Hvad er det, har du opdaget? Du behøver slet ikke slippe knappen. Du kan bare holde den inde. Ja. Fordi den slår ikke hurtigt nok til, at der ikke kommer en ny blok på plads. Så kan jeg bare stå her. Så kan jeg lige så godt også gøre. Er det ikke bare fedt folk til Skyblock? Det er bare hyggeligt at se på. Det er bare det allermest spændende nogensinde. Ever. Det er bare, det er hvad det er, det er jizz i en kop. Det er jizz i en kop. I have no clue. Nu gik min pickaxe også i stykker. Det kunne man høre. Han sagde... Fuck. Skal vi bygge et lille hus eller sådan noget? Nej, det har vi ikke brug for. Jeg tror ikke, vores Minecraft-figur fryser. Jeg kan også godt lide at bygge. Du kan godt lide at bygge. Anti-bygge lazy Samrita. Nå. Må jeg ikke tage mig af træ? Det er ikke godt. Okay, nu har jeg 64 cobblestone. 64 kobbelstøv. 69! Jeg undrer mig stadig, hvorfor kan man ikke lave sneen om til vand? Det kunne være nice, hvis man kunne det. Det ville give mening. Ja, det ville give faktisk give mening. Men det kan man ikke. Det er lidt trist. Fordi, hvis der er noget, der giver mening, så er det ikke Minecraft. Det giver ikke mening på nogen måde. Altså, allerede det der med, at man ser, at solen er firkantet. Nej, søske, sådan er det. Ja, har du aldrig nogensinde prøvet at se solen firkantet? Har du ikke spillet nok kompakt? Nej. Det er det der typiske med, firkantet øjne!
Jeg har aldrig forstået det der med firkantede øjne rigtigt. Hvorfor tror du? Jeg har også altid fået det at vide. Hvorfor tror du, man får firkantede øjne? I don't know. Fordi man kigger på en firkantet skærm hele tiden. Hvad hvis man hele tiden kigger på en rund skærm, så får man jo runde øjne. Haha. Teori. Sådan dam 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 dam. Hvor meget cobblestone har du? Cobblestone. Åh, jeg har faktisk ret meget. Fordi jeg bygger et lille hus. Yay! Vi skulle gerne have lidt cobblestone. Se. Vi kan se alt det jeg har. Ja. Ja. Oh shit. Der var en del. Se, vi kan bygge et lille fint hus. Og så kan vi leve under det resten af hele Skyblock. Ja. Vi ses, folkens. Se, den er ikke sej. Se, det er T. Det skulle være lidt S-form. T for tranny. Nej, S for sviske. Oh. Det skulle være lidt S-dør. En S-dør? Sviske, det er det er faktisk ikke et problem. Sviske, hvis man kan finde ud af pixel. Så er det meget nemmere. Men så skal jeg huske det fucking højt! Yeah. Så er vi 2 etager, okay. Så, vi improviserer. Skyblock style. Skyblock style! Okay. Alting, altså det at så lave ting i Minecraft, det er faktisk lidt ligesom at så lave pixelgrafik bare i 3D-form. Det er faktisk 3D-pixel Minecraft, hvis man skal lave sådan noget grafik. Mwah. Mærkeligt. Ja, det er lidt mystisk. Det er lidt mystisk. Så jeg har kun 2 madikoner tilbage. Ah, du er heldig, jeg har en halv. Så jeg, altså du er mindre tæt på sultedøden end jeg er. Så finder vi også ud af hvad der sker. Ja, vi finder ud af at vi dør. Ja, du er så det Skyblock. Vi ses på lys. Ja. Det savner lidt nu. Okay, jeg begynder at miste liv nu. Så det er det, der sker på survival. Shit, og det værste er, at jeg er meget højt op, så hvis jeg falder ned nu, så dør jeg. Vi ses, Svisk. Hvis du dør, så falder jeg ned. Ej, jeg overlever det. Jeg overlever det, Svisk. Jeg holder det i mig! Du gik på luften. Ja, gør. Jeg kan godt lide, når du dukker dig ned, så får du større øjne. What the fuck? Jeg vil sige, ja, jeg går på luften, jeg er Jesus, men du er ikke lige det. Så gik på vandet. Ja, det er dog. Eller det siger man jo, han gjorde. Ja, i virkeligheden, så var han fucking dynamo. I virkeligheden stod han bare på en masse ølkasser under vandet og sagde, han gik på vandet. Ølkasser? Hvorfor ølkasser? Det kan jeg ikke lige gøre. Det er fordi ølkasser, det er sådan nogle mega store kasser, som man bare kan gå på, så var sådan, hey, dem har vi lagt under vandet, så har I bare sagt, at Jesus går på vandet. I just in my pants. I have no clue. You have no clue. Se, var det sjovt. Altså, sådan, fucking så mange af jer derude faktisk har spurgt om Skyblock, der forventede, det ville blive en mega fed episode. Jeg tror faktisk, de forventede det meget, fordi du er jo meget kreativ i Minecraft, så du kender jo bare de der fif og sådan noget, og så, men selvfølgelig afhænger alt af det her dumme træ, som ikke gider vokse. Ja, ikke! Hvis det træ gider at vokse, ikke? Vi fucking jeg tror, det er mere underhånden at se os rage over det, end at se os spille det. Så det er fucking lort træ, mand! Sådan. Måske skulle jeg sætte min numse på den igen. Ja, det er sådan en mega fucking egoistisk lorte mega pigtræ. Ja. Lorte mega pigtræ. Nu sidder jeg på den igen. Robin Sams Rachel of Skyblock. Det burde vi kalde den. Det skulle titlen næsten være. Ja, netop ikke så. Like, det er titlen på episoden, sådan like, vi Rachel fucking Skyblock. Og nu kommer der klaver og musik. Dildo. Det er noget mærkeligt. Jeg får en til at gro. Just keep doing that. Så arbejder du bare videre. Stille musik. Har du så ikke teknisk set sex med en plante? Undskyld, sviske! Det er altid et ulækkert sviske, der. I'm sorry. Jeg måske sige, hey, I used that! Okay, ej. Okay, det er klart. Nu ved du, hvad jeg godt kan lide. Planter?
Ah, mælkebøtter, de er bare sådan, Den bed du selv om, det der. Den bed du selv om. Det hedder bad. Mælkebøtter er bare sådan, NEJ! Jeg hader mælkebøtter. Hvad er egentlig det der hvide slam, der er? Det er jo ikke, da jeg var lille, troede det var mælk. Ja, det troede jeg også. Jeg er faktisk først, jeg tror før jeg smagte. Jeg ved bare, det klistrer mega meget på trøjen. Ja. Jeg kan møde, at det sjove med mælkebøtter, der er. Spark til dem. Ja, det skal være de der mælkebøtter, de der med det der hvide noget. Nej, der er ikke noget i hvide svisk. Når de stadigvæk er gule, for så kan man spark til dem, og så flyver de med stilk op og det hele. Nej, det skal være med de der hvide. Nej, det er også bare sådan en hel mark, hvor der bare er fyldt. Nej, for det begynder at klø over det hele. Så flyver der over det hele, det er sjovt. Det er ikke sjovt. Og så sparker på hinanden. Det er sjovt, når du sparker de der, der ikke er blevet hvide endnu. Og det er bare sådan, dunk, så kan bare mærke, at de bare bliver revet op af jorden. Bare sådan, dunk. Det smager det ondt, og så lader den der, hvor man tager de der gule mælkebøtter. Og så bare sådan, der vil jeg gerne lukke til blomsten. Så flyver den der stille gær om på en, på grund af, man lige skubber den op med tommelfingeren. Har man ikke gjort det med mig før? Eller jeg har så også gjort det med dig, vist. Ja. I Minecraft-figur ser nørdet ud, sviske. Tak. Jeg har også kun en halv mad tilbage nu. Så dør du også snart. Undskyld. Først du gør alt det damage herovre. Det er bare så dumt. Sådan, jeg har kun en halv mad. Dunksen. Sviske, så er det ikke særlig god idé at begynde at tage skade. Se. 3. Yeah, vi har ikke nok. Er den vokset? Se. Pis os. 30. Sviske. Se. En pakke. Se, en pakke. Sviske, vi skal bruge den. Ja, prøv at lægge den sådan, læg den nedad, sådan vi kan lave en trappe op. Og kæft, for det er et grimt hus. Fordi vi har ikke nok jord. Ikke jord, fuck. Vi har ikke nok, hvad det hedder, ting vi kan brænde, til vi kunne lave dem her til pæne sten. Jeg mistede i cobblestone. Det gjorde du bare ikke. Vi kan få masser endnu. Wall of svisk, okay. Oh my god. Jeg har ikke mere mad, og nu begynder den der at bevæge sig helt vildt, den der maddims. Ja, min går også bare totalt bananasplit. Det ser helt uhyggeligt ud, det der med, den går sådan helt amok, sådan, ups. Hvorfor vokser op vores fucking træ, ikke? Står den forkert? Vil den specialbehandling? Skal den have SU'er? Jeg tror, den har opmærksomhed. Jeg tror, det er den, har brug for. Nå, okay, så giv en fucking opmærksomhed. Skal jeg ro på den igen? Så! Nu står du der som en lille konge. Kræften. Vi kalder opmærksomhed. Ja. Jeg undrer mig over, sådan en blok svarer det til cirka 1 meter for en Minecraft-figur. Det tror jeg faktisk, at nogen der mener en blok af en. Fuck! Jeg vil sige, at det giver mening med de skridt, de går og sådan noget, så synes jeg, det giver mening. Så du mener, at en Minecraft-figur tager 1 meters skridt? Ah, okay, det tager vel faktisk længere tid for en blok, det er faktisk godt, vel? Jeg tror ikke rigtigt, der er tænkt på det. Sådan, dengang de lavede den, jeg lavede det. Nej, jeg synes, hver eneste blok skal være 1 meter. Nej, det er virkelig bare, det er bare den bedste idé nogensinde. Klap dig selv på skulderen, Notch. Okay. Er du Notch? Ja. Yeah. Er du en sviske, Notch er en mand med en bog, med sådan en mærkelig bowlerhat? Det er det, man ser på internettet, men hvad ser du i virkeligheden? I virkeligheden, ikke? Der er jeg slet ikke Robin. I virkeligheden. Hvad er du så? Fræk pædobær 27. Au. Eller frække pølse 27. Det er så godt. Det værste er ikke det første, det var noget vi har lavet engang til et projekt. Og min lærer, han brugte det som eksempel på et lortprojekt helt vildt lang tid. Som et dårligt projekt. Ja, som en virkelig, virkelig fucked up idé. Det bedste er så bagefter, så lavede jeg et projekt, hvor jeg fik 10, men
Hvor er det lige trist, at du laver et projekt, som jeg fremviser som noget lort? Jamen, det er faktisk sjovt, at først laver jeg et projekt, der bliver fremviser som lort, så laver jeg et projekt, som skolen gerne vil bruge som et eksempel på, hvordan man kan lave det. Ja, det der hus. Ja, det der hus, vi har lavet. Det er jo det, det skolen gerne beholde, så de kunne bruge det som et, som et eksempel på en rigtig godt produkt. Det er ret sjovt, du har lavet sådan en big idé. Nå, sådan, nå, okay, nice. Så først har jeg lavet noget værd at pisse, og så har jeg lavet noget helt vildt nice godt. Noget nice pisse. Den er da epic. Så har jeg lavet noget lort, og jeg har lavet nice pisse også. Nice pisse. Har du stillet tiden tilbage? Ja, så meget som muligt. Det var lidt trist i går aftes, fordi du vil ikke så gerne vide sådan noget. For det fortæller om, hvor sent jeg gik i seng i går. Hvad gjorde du? Jeg sad oppe, så ser jeg lige, så ser jeg sådan, nå okay, klokken er lidt over to. Så tænker jeg, okay, det, så gider jeg ikke gå i seng endnu. Så så kigger jeg igen. Og ser klokken stadigvæk, altså ser jeg, klokken er sådan lidt sådan halv, tre. Så jeg laver nogle ting, så sidder jeg, kigger jeg igen, så er klokken lidt over to, og så tænker jeg, ja, okay, så er jeg stadig meget sådan tid. Og så sidder jeg og venter, og så sidder jeg, så bliver klokken tre, så tænker jeg, nu bliver det snart vinter, nu bliver det snart efterårstid, eller hvad det hedder, vintertid. Så passer det jo fint, så er klokken jo to, så kan jeg sove længe, så sådan et, oh, wait a second, tiden bliver altså ikke en time tilbage. Ja. Der er en edderkop over loftet med mig. Åh. Det skal. Ja. Hvis den går. Yes, den kigger mod min seng. Hvad kan du se, hvordan en edderkop kigger? Den har hårdt den vej. Jeg hader edderkopper. Åh. Yes. Ligesom den anden nat, hvor jeg oplevede den der fucking edderkop. Den gør det. Åh. Minecraft-expedition nu med edderkopper. Åh. Skal du komme herover igen? Jeg med glæde. Edderkopper. Med glæde. Hvis det bare ikke lige edderkopper, der er mit primære formål at komme hen for. Jo. Nå, så gider jeg ikke. Hvem er den der kæmpe edderkop, der var på det der tidspunkt? Åh, den var stor. Jeg er glad for, at jeg ikke havde briller på der, fordi så ville jeg godt nok blive bange. Den var fucking svær at fange. Den var mega ninja på vej ned i kloakken. Er du slet ikke bange for sådan nogle speedy edderkopper? Nej. Er du bange for, at de begynder at kravle på dig? Jeg var mere sådan, like, skridt med dig. Jeg synes, det er ulækkert ved edderkopper. Det er det der med, når du splatter den mellem med hånden eller sådan noget. Det er fucking ulækkert. Jeg synes, det er ulækkert. Nå, sådan, jeg har sådan med edderkopper sådan. Jeg kan ikke lide dem, men jeg tør heller ikke smadre dem. Det er sådan, jeg vil bare gerne have, at de ignorerer mig, så ignorerer dem. Så sådan, jeg vil ikke splatte dem, jeg vil heller ikke have, at de gør et eller andet med mig. Jeg tror, de ignorerer dig ret meget, svisk. Jeg kan ikke lide, når folk siger, at de er lige så bange, som jeg er for den og det der haløjse. For det passer ikke, de er farlige. Nej! Jo, de gør det med vilje. Nej, svisk. Så det sker noget, siger mig, hvis du bliver ved med at stå der, tror jeg ikke, den vokser på noget tidspunkt. Åh. Oh. Oh my god, det er bare... Jeg tror bedste virkelig, man... Bedste skyblock ever. Ja, den bedste skyblock ever, ikke? Prøv at se, man, vi har et fucking S-hus. Og min mad går helt amok oven, og jeg har kun to hjerter tilbage. Ah, så dør du snart. Hvad med dig? Hvor mange hjerter har du? Tre. Du svoger på at slå mig. Ellers så placerer jeg en spand lava på dig. Hvad hvis vi sådan gør sådan her, så der altid lyser? Det sagde, det er sådan lidt improviseret. Måske hjælper det. Den føles dejligt varm nu. Nu føler den sig hjemme, men den skal også have fugt. Jeg tror, luften er meget tør i Minecraft. Det er klimaforandringer. Nå, nu laver vi en lang en ned, gør vi ikke? Jeg ved bare, det lyder helt som om det går helt amok. Se, hvor er vi kærlige overfor den. Nu får den endelig sin attention. Svisk. Jeg vil ikke have, du dør nu. Svisk, jeg kan heller ikke lide, at du er foran mig, mens jeg er derude. Hvorfor vil du ikke have, at jeg dør? Ha? Jeg er edderkop, skal væk. Som Rita er fjollet. Ja.
mange. Hvor er det irriterende. Vi kan ikke få en eneste fucking fakkel, før vi er færdige, før det her lort virker. Og alt det afhænger af det dumme træ, som ikke gider, som bare er intention over. Fucking egoistiske lorte pigtræ. Pig. Numse. Diller gal. Numse. Hul. Stikkelspær. Testikkelvarmer. Alpehue. Og ved du hvad, jeg er faktisk ikke i gang med at lave. Jeg er i gang med at lave sådan, så faktisk en mulighed for at spawne mobs. Problemet er så lige en ting. Mobs. Whoops. Mobs og vores liv bare. Ah! Jeg var ved at hoppe ned i hullet, eller hvad her? Det er ikke særlig godt. Kom nu, tag, vi giver dig både vand og varme. Ah! Min numse. Ah! Det er virkelig en ond træ. Hvad vil du gøre? Altså, hvad vil du nu have fra os? Vi stiger på træ, den. Træ, hvad vil du have fra os? Hvad vil du have? Ved du hvad for? Fordi vi fucking spawnede træet, den er sikkert sådan like, ah, I cheated for at få mig, og så vokser jeg aldrig, bitches. Din noob! Vi stiger på det, Tviske. Jeg stiger på det. Men så reagerer den aldrig. Jeg er meget sur på dig, her træ. I'm very disappointed. You're very disappointed. Vokser. Det her bliver en episode, hvor I vil se træet vokse. Ja, sådan ligesom se græsset gro bare langsommere. Eller se malingen tørre. Se på malingen, der tørrer svært. Nej. Der var på et tidspunkt faktisk en livestream, for at nogen lavede, som der faktisk kunne se malingen tørre. Bag et mikroskop. Sviske, sviske. Prøv at kigge derovre. Hæ? Den vej. Ja. You see? Hey, der er en kiste også der! Åh, jeg kigger mere på creeperen. Oh. You see this creeper? Sviske, der er en kiste der! Seriøst? Ja! Sviske, der er en creeper, og vi er snart døde. Sviske, hvad tror du, er i kisten? Sviske, hvad hvis creeperen springer kisten? Godt, Nick. Den dør. Den står ved siden af en kaktus, den dør. Sviske, vi skal ud, Sviske, vi har fået livsglæden tilbage. Vi har blokke den anden vej. Vi har fået livsglæden tilbage. Er du klar? Sådan her. Vi laver lige den her igen. Klar. Sviske! Yay, nu er vi glade igen. Fucking træ, jeg slår dig ned i en lortetræ. Sviske, du skyder dig for den her excited skrig. Hvad skete der for det der skrig? Jeg er glad. Vi fik endelig vores fucking jordtræ. Jeg troede i starten, det var fordi du var ved at dø eller sådan noget, fordi lige ventede mig om i 2 sekunder, og så begyndte du bare at skrige, så tænkte jeg, så skulle du ikke være faldet ned eller sådan noget vand, så var sådan, åh, oh, træet er vokset. Jeg var glad at skrige, og så like, jaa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 a
Det lyder virkelig fuck det der. Der røg den lyd. Jamen det er sådan, så vi kan se, nu har vi mulighed for at bygge det ud lige om lidt. Fordi vi skal bygge under det. Fordi... Where is the creeper? Maybe it despawned. Uh-huh. Okay, vi skal... Jeg kom så kun i lavaen. Jeg mistede et halvt hjert. Fiske, hjælp mig med at få sten. Vi skal have sten til at gå ud. Få sten til at gå ud? Nej, hold op. Det her er ikke Smartass Incorporated. Jeg var lige bange for, at du slå mig der. Jeg blev bare med mig så at holde musen nede. Netop. Man ved aldrig, om man kan stole på Samritter. Åh, det er skyld. Fåen er lidt... Hey, vi har fået 2 samplings. Nice. I can see the light. It's the sun. Okay, ja, okay. Fuh. Det lyder som om, du aldrig sådan kommer udenfor. My eyes, they smell. What? It smells my eyes. What the fuck? Smelting. Det er jo sådan, at Willy Søvendal siger det. Smell. Det er en ting, der smelter. Og vi skal også bruge flere blowjobs. Jeg kan ikke lide hans
tøjling. Hvorfor? Hvad sker der for den der lyd? Det lyder som sådan en maskingevær. Der vil jeg springe i luften. Det er fordi, jeg laver sådan en lang stang ned hele vejen ned af Minecraft. Det er en bandit. Det lyder lidt klamt. Jeg laver en lang stang hele vejen ned af Minecraft. Men ja. Endelig, Sviske. Sviske. Ja. Vi har fandme gjort det. We did it. We did it, fuckers. Vores verden ser egentlig ret grim ud. Ej, den er fucking pæn, mand. Ved du hvad? Ej, du skal kraftedeme ikke kritisere vores verden. I'm sorry. Det kan vi ikke have. Det er sjovt, der er en kist. Ja, men hvad er der mod den i den? Det er nemlig det. Måske der er noget brugbart i, vi faktisk kan bruge til noget. Der er noget brugbart, som vi kan bruge til noget. Ja, måske der er faktisk noget rigtig godt i, hvor den her kist der. Det kan være. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har idéen, der har mad i den. Måske. Ellers er der noget, eller noget til at så mad med. Ved du hvad? Lige meget hvad? Måske får vi en vandblok mere. Hvis vi får en vandblok mere, har vi jo endelig vand. Det vil være perfekt. Så skal komme og hjælpe mig. Okay. Jeg skal bare lige justere. Sådan der. Nu er vi fandme epically. Ja. Så ender, når vi kommer over, ikke? Så ligger der bare en cookie eller den lige. Jeg tænker på, skal vi ikke også lave et ekstra dansk spørgsmål? Jeg har et godt et, nemlig. Hvad er det? Hvad farve folk... Jeg har tre! Hvad farve folks underbukser er? Jeg kan ikke lige lave det der blik, sådan like, what? You're serious? Det kunne være sjovt, hvis den spørgsmål også kunne være det, så har vi to den spørgsmål. Vil du så bidrage? Ja. Men, skal jeg fortælle det? Ja, men hvilken farve? Mine er sorte. Hvad mener du også? Det er meget frækt, ved mig. Nu får alle sidder derude boner. Så skal I fortælle. Så skal I fortælle os, hvad farve er jeres underbukser i dag? Det er den spørgsmål. Det bliver spændende at høre. Det ender med, det er også med, at folk bliver snakket. Det rager ikke jer, hvad mine underbukser for farve de er. Det er sådan lidt, det er ikke noget person. Det er jo ikke sådan noget. Så når det virkelig krænker en og siger, hvad farve det er, det er mere sådan... Venter de noget pink? Andet, hvis man fortæller, hvilken... Det ved jeg ikke. Mærk, model, form den har, det ved jeg ikke. Farve, det er sådan lidt, det er bare en farve. Ja, selvom det er gaystreng eller ej, eller... Ja, nemlig. Hvad hvis en dreng sagde, gik med gaystreng? Så er det noget galt. Så tror jeg, vi skulle have en mental undersøgelse. For hvem vil dog udsætte sig for sådanne lidelser? Hey. Yeah. Se, Svisk! Jeg laver en lille fin trap til at gå derhen. En trap? Det er vej nok. Er det nedunder, eller er det op, eller er det den lige foran os? Den går nedad. Det er fordi, vi bliver nødt til at gå under det. Fordi hvis vi går op over det, så mister vi dem. Fordi de falder jo ned. De ligger uden noget. Mm-hmm. Så vi skal må sørge for, at de ikke kan falde. Ja. Jeg kan ikke lide at så paranoid med den der edderkop. I bliver ved med at kigge op. Jeg var så bange for at begynde at kravle over til min seng. Sådan, nej, det er mig, der skal sove der. Ikke dig. What? Hvad skete der? Hvad var der vandblokken? Skal den falde bare ikke lige ned, vel? Det kan den ikke. Sviske, er du sikker på, at du ikke lavede den om til is, og så faldt den? Sviske, hvorfor har du smadret hele jorden her? Ej, det? Ja. Ups. Nu var vores vandblok væk. På grund af mig? Ja, følte du dig proud? Jeg går mig. Nu går jeg emo. Sviske! Nu bliver vi nødt til at snyde igen, fordi du har smidt vores vand væk. Så skal jeg ikke den eneste, der har tabt tingen. Du tabte os. Det er ikke nogen god undskyldning. Du tabte os tre. Bare fordi jeg har mistet en af tingene, ikke? Så er det altså ikke sådan, at jeg er slemmere. Jeg har ikke kun mistet én ting. Hvad? Jeg har ikke kun mistet én ting. Nej, jeg mistede også. Vi mistede del træ og sådan noget jord. Nej. Jeg har kun mistet, jeg har godt nok mistet den vigtigste ting, det er ikke så godt. Ja.
Oops. Sådan like, du har bare lige sådan destroyed hele vores chance for at overleve spillet, se. Vi bliver nødt til at snyde på grund af Samarita. Hvad har jeg gjort, der bliver nødt til at smide for? Det er ikke min skyld, der ikke kom saplings. Det var tre. Jamen, det var ikke min skyld. Hvis skylder det så? Det er en. Meget wildy. I'm sorry. Yeah. Okay, skal jeg, så skal jeg, hvor mange sten har du? 50. Må jeg få? Må jeg få? Så bygger jeg, begynder jeg at bygge på broen derude. Her. Du samlede dem selv op igen. Åh. Oh. Må jeg få? Bum bum. Tak. Okay, okay, så prøver vi at se, om det kan lykkes at komme derud. Jamen, for mirakel. Dum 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 dum. Så skal tør du gå på den her, når den er færdig? For okay, den tør jeg slet ikke gå på. Den er sådan en kæmpe, den er ligesom en stiv dings. Den der skal jeg overhovedet ikke gå på. Hvorfor? Jamen, for det er sådan, man har kun et liv. Du kan bare holde shift ned. Er du tæt på nu? Jeg er faktisk ikke så langt væk. Jeg ved, men jeg kan se det fra den afstand. Jeg skal jeg prøve, må jeg prøve at finde... Åh, kan du gå tilbage igen? Det er fint. Jeg bygger den lige dobbelt størrelse. Det var meget bedre. Og hvis vi havde nok træ, så kunne vi faktisk godt lave en gelænder rundt om os. Det eneste er, ikke om vi får brug for at gå ud en gang til. Med mindre man kan se en anden ø derfra. Hvor der måske også er en kiste. Jeg tror kun der er en ø i det her bane. Åh, oh, okay. Der er en mod med skyblock, men der er der vist flere. Nu ser det meget større. Nu tør jeg godt gå. Jeg tror... jeg kan se det, sviske. Er det sandstone, der er derude? Nej, det ligner der sne, og så sanden. Ja, sne er der nok. Er det sandstone det nederste? Nej, det er det ikke. Nej, jeg tror det er normalt sanden. Okay, vi skal tilbage fra mere. Men jeg kan se det. Ja. Spændende. Og du har aldrig vist, hvad der er i den? Nej, for det er vist noget nyt i den her version, som de lavede senere hen. Spændende. Jeg har det egentlig bare mad. Så håber jeg godt nok også så meget. Eller noget andet nice. Jeg er glad for, at folk ikke kan spoil det. Ja, det er også, fordi det kan de ikke, fordi vi laver ikke ny episode, haha. Noobs. Det værste er, jeg ved ikke, hvor langt vi er optaget. Jeg tror faktisk, vi spiller over en time. Seriøst? Ja. Jeg tror også, grund til klokken ikke sådan... Det ligner ikke, at klokken er så mange igen. Du ved godt, hvad klokken er, ikke? Ja, jeg kigger lige nu. Ja, 10 minutter er 10. Det værste, i starten der forventede jeg faktisk, at dem var over 10 og sådan noget. Fordi det er sådan... Jeg tror meget, det er på grund af det der, at tiden er blevet stillet og sådan noget. Så jeg synes, ens sted, den har været sådan lidt... Der var et mere overskud, synes jeg. Og så har vi også sovet mere. Jeg opdagede det ikke rigtigt, fordi jeg kiggede sig klokken teknisk set 5. Jeg nu er det godt, jeg aldrig nåede at fortælle det færdigt. Men så også... Thank you. Hvorfor gik du i seng sådan 5? Nej! Nej! Jeg kan få din spand. Det er hoppet herop. Fiske, du må hellere tage tingene. Bare rolig ting. Jeg har din ting. Det hele. Sviske. Ja. Tør du spawn? Ja, her. Jeg er heldig. Kig lige over ved broen til Holy fuck! I'm scared. Fik du, må jeg se de ting du fik? Jeg fik den. Du fik ikke nogen trapbjælker, vel? Traplokke? Det var det eneste, jeg havde. Og så vidste, der er rigtig mange monstre. Vi har kun 2 hjerter, så hvordan skal vi nå kisten? Fuck. Ja, nu har vi kun nok til en enkelt pickaxe mere, og et svær. Jeg har stadig nogle sticks. Jeg har 6 sticks her. Du fik sticksene. Det var nogle, jeg selv havde i forvejen. Sviske, jeg har et svær. Hvor meget... du har fuld liv nu, Sviske. Jeg har kun 2 hjerter, og jeg har ikke noget mad. From zero to hero, og bind klart ærterne. Leve. To hero, det her, jeg kunne læse sangen. Ja, lidt op. Se. Det er faktisk, jeg ved ikke, hvorfor det er faktisk en af de bedste. Dig bitch. Se, jeg dræber den. Au. Jeg dræber også dig. Så jeg skal gå ind i huset, jeg skal ikke dø med mine 2. Ah! Er det
Ja, dræbt den! Det er en achievement at dræbe et fucking skelet. Achievement unlocked. Ja, det kan få en bue, hvis jeg dræber en nederkop. Ja, de er så dumme, de går bare ind i lavaen. Et da pupu. Er alle sammen døde nu, Svend? Nå, Plum. Et da pupu. That's disgusting. Et da pupu. Yes. Pupu. Why would you eat the... Will you eat my pupu? Yes. What? I like pupu. Denne samtale har officielt aldrig fundet sted. Det er en uofficiel samtale, det her. Ja. Oh, ja. I glæder mig til at se, hvad der er i kisten. Det gør jeg også. Jeg ved ikke, om vi skal et step under, vi må ikke lave et, der hedder en block update. Hvad for noget? Det er fordi, hvis du laver det, der hedder en block update på stedet der, så falder den ned. Block update? Block update er, når der kommer en opdatering, sådan der ligesom fortæller, hey, der er sket noget i nærheden her omkring den her block. Og så tjekker den lige, om der skal ændres noget. Skal jeg så bare blive her? Det er fordi, det sker ikke. Så er vi fucked. Skal jeg tro, at æderkoppen er gået lidt længere ned? Jeg er bange. Den er over mit hoved på loftet. Jeg tror, den er gået 1 centimeter længere ned. Sviske, du må hellere tage din sutsko frem. Nej, men jeg kan ikke nå min sutsko deroppe, og hvis jeg gør det, så ninja'er den. De løber mega hurtigt, æderkopper. Ja. Og sådan lidt, når de er på æderkoppespind, så er de sådan mega slow, men er sådan, når de løber, så er det bare sådan, fuck you. Jeg ved ikke, hvorfor i starten hører sig om, hvis de er på æderkoppespeed, så er like, hvad fanden er det? Æderkoppespeed. Og så hvis der er blevet spawnet flere monstre nu. Oh, fuck. Er det værste, hvis du skal hjælpe med at få mere blok? Vi skal have flere af de her. Fordi du mister jo lige alle vores fucking træblokke. Oh, jeg skal nok ordne så. Det er ikke så godt. Så er der rigtig mange monstre igen. Der er helt party derovre. Party. Nej, what? What did you do? How the fuck, sådan skal den ikke kunne gøre? Har vi lige mistet vores lavasviske? Ja, fordi det kan... Det der var ikke vores skyld, det der. Det er Minecraft, der bugger. Oh. Jeg føler mig så lavas. Jeg synes, det er monster går lidt tættere på vores område. Det gør de også. Fuck, der er mange derude! Der er sådan en Enderman. Lol. Hvis de er meget tæt på vores område lige nu, og der er sådan like 4 æderkopper, 3 skeletter, en creeper, en zombie og en Enderman. Så skal... Hvor meget sten har du? 3. Fuck. Vi skal have mere sten. Oh. Vi bliver nødt til at have nok til at lige kunne bygge under den der, det vil sige 9, og lige så komme derud. Jeg har 6. Prægt. 7. Jeg er stadig bange for, at de der snart begynder at voldtage os. Okay. Prægt. Så jeg tror, de går meget tæt op. De er ret tæt på lige nu, Sviske. Let them eat lava! Eat the lava! Not the poo-poo! Lol, der var noget, der faldt ned. Lol. Se. Oh my god, skelettet gik bare videre, hvor den iskold. Kom så! Sådan er æderkop-kop-kop-kop-kop-kop. Det her ender ikke godt. Lol, så er der en til æderkop, der falder. Det er så lol, når de falder. Det er så lol, Svisk, hva'? Det er ultimativt. Det kommer en creeper nu. Det er lol, den falder. Fuck! Det værste er måske... Fucking lortskelet, dø med dig! Skrid med dig! Det værste er, måske skulle jeg faktisk blive her i området, sådan at der ikke spawner flere monstre. Det ville være nemmere ikke, hvis vi fik mere træ, for så kunne vi lave fakler. Det er rigtigt. Okay, nu prøver jeg at se her, om det kan lykkes. Sig, når jeg er under. Jeg tror, du er nu. Perfekt. Okay. For du kan se, vi er nødt til at gøre sådan noget. For lige så snart vi stiller noget op på den der, så falder det hele ned. Oh. Kan du huske det? Fordi det officielt står op i luften, det der. Åh, ja, det er rigtigt. Så skal vi gøre sådan noget. Ah,
så når vi at få det alligevel. Nice nok. Vi fik også 3 kaktusser. Jeg ved ikke lige, hvad man kan bruge kaktusser til. Du kan lave forsvar med dem. Kan man ikke også lave vand ud af kaktusser? Desværre ikke. Jeg fik kun én kaktus, fordi resten faldt. Eller... Hvad er i kisen? Hvad er i kisen? Oh yeah, sviske. Hvad var der i? Hvad var der i? Hvad var der i? Der er 10 obsidian, det vil sige, at vi er kommet til det end. What? Eller netter. Men hvor fanden får vi fat for flint henne? Åh, den tror jeg ikke på blevet overvejet. Hvad mindre vi selv skal lave det. Hvor skal vi få fucking fat i en flint henne? Men jeg kan ikke få det for nogle monstre, vel? Nej. De kan også være, at han vil have os til at lave noget andet med det. Nej, men det er 10 obsidian. Det er det, man skal bruge for at lave en portal. Yeah. Du er lidt mystifystisk, synes du ikke, det var der meningen? Det er lidt mystifystisk. Måske er det meningen, man skal sætte ild til noget træ, og sådan, så det brænder under, eller sådan noget. Det begynder at blive mere og mere svært nu. Jamen det er sådan lidt, hvordan fanden skal vi sætte ild til portalen og tænde den? Det er også det. Jamen, jeg... man bare kan bruge lava igennem. Jamen jeg tænker, at du bare kan lægge et stykke træ ved siden af noget lava, så det begynder at brænde. Om det kan tænde det, det tror jeg ikke. Jeg ved, hvordan man så kan tænde det. Ja, det ved jeg ikke. Se. Det er lidt mystisk. Så lægger vi sådan her. Nu skal bare så. Nu kan de både vokse, tror jeg. Åh, søde kaktusser. Nå. Der er nogle kaktusser, der er ret flotte i virkeligheden. Det ved jeg godt, hvad der også var. Lol. Hvad var der også? Hvad var der også? Du ved godt, du var inde i træ lige nu. Er det? Perfekt. For jeg har lige fået en melon. Jeg har én skive melon. Kun én skive? Ja. Spændende. Ups nu. Se, så laver vi den her. Wop. Jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal bruge pumpkins til. Pumpkins. Men screw that, jeg planter det alligevel. Sviske. Sviske. Der kom det 3 til. Sviske. Jeg er bone meal! Vi kan få det til at gro af den. Det kan gro hurtigt nu. Så skal komme og hjælpe mig med træet. Okay. Så skal den lille bandit hugges. Vi skal have træ, vi planter. Det er godt, du slet ikke synger med. Fucking egoist. Så hvorfor vil du ikke synge med, hvis det er en god sang? Sviskelsen, vi har stadig masser af sne. Har vi det? Jeg vil ikke anbefale at smadre det, fordi så falder du ned. Gjorde du det? Seriøst? Nej. Puha! Ellers må jeg sige puha, svisk. Ikke puha. Ikke puha. Ingen saplings for det her træ. Sapling, eller æbler. Så skal vi prøve så. Sådan her. Yippie. Så kan vi slå de stykker og være heldige at få... Vi fik ikke et eneste frø. Men se hvad jeg fik, Svister. Det må du få. Yay! Så vil du have en gul. Værsgo. Jeg kan lige bare plukke den. Det er også en flot farve. Jeg kan lige plukke den bare lige direkte foran. Det er sådan rigtig romantisk. Du sidder her. Værsgo. Det er sådan rigtig romantisk. Romantiker. Ja. En... Hvad kalder man det nu? Bitch. Det kan man også sige. Jeg tænkte på at lave noget fransk croissant-mor eller sådan noget. Croissant-mor? Croissant. Kakao. Græskar. Kan man ikke spise græskar? I virkeligheden, ja. Jeg mener også mine først. Men det tror jeg ikke. Jeg synes stadig det er epic, at man godt kan plante firkantede vandmeloner. Mega nice! Ja, det der med bare at man bare plante en vandmelon.
Det eneste, man skal, det er bare at sætte på den firkantede kasse rundt, og så har man en firkantet vandmelon, og den bliver faktisk produceret. Det kunne være mega sweet. Det er også mega praktisk at lave, hvis man nu vil lave sådan nogle melonterner til folk eller sådan noget. Hej. Hej. Hvornår er det nu Halloween? Eller har der ikke været det? Man holder det vel lidt nu, sådan omkring. Jeg ved ikke, hvornår det egentlig er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes bare, det er dumt at holde det i Danmark. Det er sådan lidt, det er ikke rigtigt sådan, det kommer jo ikke fra Danmark. Der har nemlig det samme med Valentinsdag. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, Valentinsdag, det er bare epic fail. Det er det. Det er bare dagen for emo, som begår selvmord. Jeg vil lige ved at sige, jeg var også ved at spørge, om du vidste, at det var dagen, hvor du var flest, der gik selvmord. Det var sådan, oh my god. Sådan, den mest romantiske dag er også samtidig med den triste dag. Den mest romantiske selvmordsdag. Ja, så hvor folk begår selvmord, fordi de er alene, sådan. Det er bare trist. Sådan, fuck. Hey, vil du være min valentines? Nope. Ah, selvmord. Nope. Og nope. Ha! No! Okay! Det kunne faktisk være sjovt, sådan. Så hvis du kender på sådan, så kunne jeg sådan. Ha! Nej! No! No! Glad for, at det ikke er sådan noget lort i Danmark. Det er der teknisk set jo. Det er der med, når der kommer nogen ind på ens værelse, man optager. Det er pikke mega irriterende. Jeg vil jo sige pikke irriterende. Det er ikke irriterende. Okay. Åh, nederen. Hvor lang tid tror du, vi bliver ved med at optage den her Skype-log-verden? Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg keder mig. Jeg tror også snart. Jeg synes også snart, vi skal til at sige farvel, for jeg synes ikke, det sker så meget mere. Så, nu har vi været igennem målet med noget til den der kaktus, og så er der sådan lidt, der er ikke så meget mere at lave. Nu er det bare ødet. Så kan du se. Det er bare ikke lige den her adventure map, det er en survival map her, det er jo ikke en adventure map. Nej. Jeg kunne bedre, at der var en gang en map, jeg spillede, hvor man startede på en ø, og så havde man kun de ressourcer, der var på øen, og man måtte ikke forlade øen, man må godt grave ned. Den kunne jeg bedre lide. Hvad er det? Hvad var det for nogle ting, der var på øen? Bare sådan et træ og sådan noget der. Bare sådan en lille ø, der var ikke rigtig så meget på, og der kom hele tiden zombier til øen og sådan noget, så blev nødt til at forsvare dem øen og sådan noget. Var det sådan en stor ø? Ikke særlig stor. Sådan en ø på den størrelse af det her, vi har lavet nu. Måske. Nej, det lyder sjovt. Men synes, det var god nok. Men ja, jeg tror ikke, der er så meget mere at lave i den her skyblog. Den er måske ikke lige så sjov. Man savner lidt grotter, diamanter og eventyr. Det bedste, du ville sige. Jeg savner grotter, diamanter og eventyr. Jeg glæder mig til det der flagmus. Diamonds forever, hva? Så du får en melon. Fiske. Ja. Nam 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 nam. Ja, jeg fik fyldt min ene mad bare ud af 10. Det er virkelig en mad. Ja. Og det er også bare vandmelon, der er ikke noget næring i en vandmelon. Det eneste der er det vand. Ja, ikke? Jeg ved, hvor navnet kommer fra. Hvis I godt, alt det som man kan smage på en vandmelon, det kan man ikke smage. Det er faktisk noget man lugter. En vandmelon smager faktisk ikke af noget, det er bare noget man bilder sig ind. Så? Hvis du gør en en vandmelon, den der smag, den kommer faktisk fra ens lugtesans. Fuh. Det er der faktisk flere ting, der har. Hvad er det nu, der ellers har? Te, for eksempel. Nå, i te har det også. Te er rigtig meget med det, at det næsten kun er aroma. Ja, nemlig sådan er det også med vandmelon. Og der er mange ting, der er sådan, hvis du er meget forkølet, så smager det ikke en skid. Meget til der ketil for the win. Seriøst? Det er da jeg lærte det med vandmelon, hej. Okay, det var lidt trist det der, Sviske. Der røg du lige fra, for fuck hvor win, Sviske, til. Sviske. Seriously? Børnetv fra starten af 2000 var mega godt. Børnetv der er her, nu der sidder de og banner og alt muligt. Der leger de sådan nogle kitter og alt muligt, sådan små børneversioner af voksne. Ja.
Det var sådan før i tiden, der var der bare sådan noget sjovt børne-tv. Der var der sådan... Dengang som Richard var barn. Ja. Fjernsyn for dengang far var dreng. Det lyder så trist. Fjernsyn for dengang som Richard var dreng. Nej, bare! Nej, det var ikke... Nej. Det er ikke lige, du kommer sådan... Sviske, min Minecraft-hånd, den peger på dig. Og den er klar til at slå dig. Du kan lige våge på det. Jeg ved ikke, om vi skal til at sige farvel. Ved du hvad jeg synes? Det her er ikke, det er skyblock noget, ikke? Det er lort. Ja. Det er fucking kedeligt. Ja, det bliver meget kedeligt i længden. Der er ikke så meget spænding i det. Og ved du hvad, der er meget spænding i? Tyske. Det gjorde du bare ikke. Jeg ikke gjorde. Jeg er en meget sød kæreste. Du våger på det. Nej, Tyske, nej! Nu falder alle ting ud over verden! Farvel! Nej, jeg falder ned! Der var et hul også! Det er hullet sådan, at når I faldt jer ned igennem. Oh yeah. Jeg har sværet! Jeg dør! Det er godt, du gør det. Oh my god, så spawner jeg bare, jeg falder ned. Hvor er det trist. Fuck, og vi har mistet spanden, så jeg kan ikke bruge lavaen på dig. Farvel! Det er så sjovt, den måde vi bare falder ned på. Ja, ikke det er sjovt, ikke? I sådan, at jeg kan slå dig igen. Jeg kunne slet ikke se dig. Oh my god. Da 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 da. Det er bare mig, der har sværet, ikke? Din noob! Nej, det er dig, der er noob. Det er dig, der dør. Oh my god. Det der var bare trist. Fiske, det der, det er ondt. Nu skal du bare sige, nu skal du bare sige. Nej, det gør du ikke. Hvad gør du? Kan du sige, hvad jeg har i hånden? Me don't like. Du kan... What? Har du en TNT lige før? Ja. Hvad? Ja. Hvordan? Hvad er det, du har nu? En enchanting table. Jeg kan ikke lide det, du laver lige nu. Me don't like. Jeg er magisk. Fantastisk, men fedt. Jeg kan ikke lide det her. Fucking hjælp, jeg er en fisk, mand. Jeg kan godt lide, det kom på, at det kom på, hvad det hedder, Ramachan, og så sidder jeg bare som Rita og så det. Ja, det var så, vi så faktisk hele filmen, det er det mest triste af det. Ja, vi sad sammen og brugte en hel dag på den, altså. Det var bare sådan, jeg ved ikke, hvorfor vi endte med at se den. Det var bare helt random på Ramachan, så tænkte jeg sådan, så havde vi bare til at så køre. Så sad vi og snakket imens. Det er sjovt, at det er en, det er stadig sjovt, det er en dansk film. Sådan, den er helt godt lavet. Svist! Me don't like, jeg lader begå selvmord. Emo hedder ikke tilladt. Lol, jeg falder hele tiden ned og kommer ned. Jeg er under vandet. Vi tager det her meget seriøst. Og det er det lige for at bevise, vi kommer aldrig til at spille den her verden igen. Ja. Nej! Jeg glæder mig til at se de her eksplosioner. Ved du hvorfor især? Hvorfor? Det går lige stille. Herop. Prøv lige at stå stille. Nej, jeg går herop. Jeg er herop. Nu må du gerne skyde! Svist, det gør du ikke. Jeg gider ikke at sidde fast, mens du springer i luften. Jo, du vil! Jeg vil se bum bum med dig! Jamen, der sker ikke noget. Du kommer bare til at stå stille, så du ikke kan flygte. Men Andres, du kan heller ikke dø. Jo. Jeg sørger for at lade et sted frit. Åh, hvor se det her lille søde træ, Sviske! Og nu dør det. Hvor vil jeg runde? Er det ikke et fint træ? Det er en T-træ. Ja, ikke? Kreativt. Nej! Vil du ikke lave boom boom nu?
Hvad er nu den der, en hedder? Flint & Steel, hvad det hed? Flint. Hey, hvad vi lige, jeg lige vil se, hvad var der mon i Netto, når man kommer derind? Tror du, der kan være noget specielt? Jeg prøver lige noget. Obsidian. Lad os lige prøve. Lad os lige se, hvad der egentlig var så. Altså bare inden vi springer verden ind i luften. Måske skal vi lave det derovre. Åh, der er mange... Holy shit, der er meget lort over. Kan det værste, jeg kan ikke rigtig komme der forbi. Nej, hvis du sidder og tigger om at få lov til at få kreativ, ikke? Jeg vil godt glemme det. Det må du bare ikke, fordi det er bare sådan, det er kun admins, der må det. Åh, jeg brænder. Men jeg tager ikke skidt. Der går jeg brænder. Der. Oh my god, hvor er det lige. Fuck, Swiss. De er døde. Holy. De er døde. I see. Der er så et skelet. You don't see that. We don't like. Og jeg troede, det forsvandt. Jeg vil se eksplosionen her fra Dry Plum. Hvad kan det lige Dry Plum? Det kalder du af mig hele tiden. Det er sådan noget, vi er begyndt at kalde hinanden. Men i stedet, vi er jo nogle tørre blommer. Det er svisker. Og så fandt vi så ud af, at det hed enten en Dry Plum. Eller en Prune. Og Prune lyder fail. Det lyder sødt at sige Dry Plum. Det lyder en tørre blomme. Det er sådan, det begyndte bare at kalde hinanden. Det lyder sødt. Skal de ikke prøve at se, hvad der er i end? Hvad er i natter? Tror du, de har ændret sådan, at der er noget bestemt i det? Okay, så... Nå, der er faktisk noget her. Seriøst? Der er en kiste og glowstone. Seriøst? Og to svampe. Lol, Og en isblok mere! Sugar kings og endnu et stykke træ-type. Oh my god. Why didn't we know this? Oh fuck. Vi ses! Jeg er lige glad med, at der er der, fordi vi kommer aldrig tilbage til. Ja, det var det. Så, nu er vi tilbage igen til denne her brændende verden. Er du tilbage, Smiths? Nå, lige tilbage inden TNT'en sprang, man. Oh my god. Er du klar til, at du dør? Jeg bliver her. Jeg kan se eksplosionerne. Det her bliver godt. Jeg kommer så meget til at lag. Hvis du godt, der er TNT under dig. Fuck. Hvor du hen? Der er stadig nogle steder i banen, der ikke er blevet sprunget. BOM! Det her ender ikke godt. Det kan stadig ikke komme forbi. Jeg spawner de mest triste steder. Det er fordi, der er ikke noget tilbage. Med mig er der stadig noget. Ja, men det er ikke ret meget. Kan en... Var ikke noget med, at hvis man lavede en dispenser, så kunne det faktisk godt få den til at dispense, hvordan det hedder, TNT? Sådan, at der faktisk var TNT, der kom ud af den, der faktisk var tændt. Der var faktisk ikke så meget tilbage i verdenen. Nej, den op. Det var helt ødet. Ja, folkens. Kunne I godt lide denne video, så skal I like hver gang. Like og kommentere, og hvis I disliker, så banner vi jer, så afsører jer. Så er I gay. Ha, gay. Så skal jeg gøre det sådan, så du kan, flyve. Så kan du også lægge TNT. Yay, nu kan jeg komme op og leve lykkeligt til min dags ende. Så kan vi lave en stor TNT-konkurrence. Det ved jeg ikke. Det er skræmmende. Hva? Bedrock. Hvorfor er Bedrock skræmmende? Det er mærkeligt. Det er lidt mystisk. Mod det uendelige univers! Jeg kan godt lide, at vi har en verden, ikke, hvor der ikke er en skid i overhovedet. Hvor er det? Hvor er du henne, Svisk? Flyver du rundt? Ja. Du har ikke en flyvetilladelse. Oh my god. What? Du landede kun, og så døde du. What the fuck? What the fuck?
Du kan flyve nu. Det kan jeg ikke. Det er snart det eneste faste jord, der tilbage, hvis at plante noget på. Og bedrock. Nej, skal du springe hele den her verden i luften? Ja. Det er udtryk skyblock. Fuck skyblock. Det er mega kedeligt. Det var ikke sådan, som jeg forventede. Nej, men jeg havde forventet lidt sjovere. Det var sådan... Det tager alt for lang tid. Det er for meget ventetid og sådan noget der. Ja, for og det meget sådan, ventetid. Men sådan, man bliver nærmest nødt til at tvinge sig selv til at lave en del 2, hvis man rigtig godt kan lide skyblock. Og det har viser tydeligt viser, at vi ikke kunne lide det. Did not like. Fiske, når du tænder alle TNT'erne, vil du så ikke stå foran mig, så vi kan sige farvel. Det minder mig om noget, jeg så i går. Jeg så noget omkring, det var en dokumentar om de sidste 24 timer af folk, der bliver henrettet. Og så var der også en, som der faktisk skulle henrette, som faktisk var uskyldig. Åh, hvor nederen. Og det bedste er, han fik spurgt, hvad hans sidste ønske var. Hans sidste ønske var, at det var, fordi han skulle gasses. Mm-hmm. Så hans sidste ønske var, at når de tændte for gassen, ikke? Så skulle han så ville han gerne have det komme ind og holde hans hånd. Holdt ham i hånden. Oh my god. Så han var en bedre, så ja, nu skal det skal med mig. Men han nåede at blive frikendt. Okay, jeg tænkte lige sådan lidt. Der kom nye beviser frem. Det værste er, at han faktisk også sagde sådan lidt. Hvis han havde været på bare ved livstid i fængsel, havde ingen kigget på, om han faktisk var skulle skyldig igen. Han var meget heldig, så. Ja. Man har siddet i flere år og ventet på at blive henrettet. Det tager også 15 år eller sådan noget. Ja, det er også det. Så når man lang tid kan det tage, det er bare at skå hovedet af. Men det er fordi, nu skal jeg lige passe på, hvad jeg siger det. Fordi det tager lang tid, fordi der er så mange, der er jo hele tiden ens advokater på at redde en og sådan noget der. Og... Det var en helt vildt fucked. Det er ens advokater, der prøver at redde en. Så jeg skal tro, det er nok. Om det er, Sviske. Vil du se det på afstand, at du stå der? Sviske, det område er fuldt med TNT, der er ikke græs. Okay. Sviske? Ja? Vil du ikke være med mig, så vi kan sige farvel? Okay, du har jeg bare tændt en. Vi ses! Så Rita blev op. Jeg kan godt lige, mens jeg død, så kan man se sådan en masse TNT i baggrunden, så bare hoppe op og springer. Det ser nice ud. Sviske, jeg kan godt, du kan flyve, så kan du komme hen til mig. Yay! Smisk. Hvorfor? Ja, Smisk. Hvordan skal vi sige farvel? Vi har en meget kedelig, tom verden nu. Der er noget lava her. Nå, sådan ikke helt tom. Jeg tror bare, det her det er nede under verden. Nej, det er det ikke. Den her lavaen her har en mind of its own. Den er så der sådan lidt majestætisk. Jeg tror, jeg må til at sige farvel. Ja, det tror jeg også, for der er ikke bare ved at lave nu. Vi har ødelagt verden. Vi har ødelagt hele skyblock. Ja. Hvorfor er jeg ikke flot i flammer? Jo, det klæder dig. Ser jeg tyk ud i flammer? Ja, lidt. Fliske, kom ind, vi skal have det varmt. Okay. Yay. Så mange tak for så med, folks. Jeg håber ikke, I synes, det var alt for lame. Slutningen var måske lidt. Og vi er også bare, jeg tror, kan vide, hvor mange der rigtig ser den her episode helt færdig. Det værste er, det siger jeg nu, ikke? Og det værste, tror jeg, mange gør. Jeg har også idéen, der mange, der vil se den færdig, fordi det er sådan lidt, jeg har sagt mange random ting, og vi har kommet for mange random emner, så det er sådan lidt, det er, fordi det har været kedeligt på den måde. Men ja, jeg tror også, det her vi må til at sige farvel. Ja, det tænker jeg også. Så, ja. Hej hej, folkens! Hej! Svisk! Jeg dør også nu. Hej hej, folkens!